Ja, velkommen til essa fyrirlestrarru, kvært er så særlig vid det lutherska. Ja, vi færa bia saman. Ja, god og feir okkar av vid prysa der fyrir at vi giv i okkon Jesus til frelse. Takk fyrir at blau hans er rønsar okkon for atler er synd. Takk fyrir at vi kunne kvila i nøye tøyne. Vi bia til om at du æsendjøkken heita vil kalla okkon til a fylgja ter etter og vera sann lærersvoinar tjatt her. Vi er som fyrlesten som her vera, vi jo med til djurokken, at åpne sinne og åpne gjørstu, og vi lærer oss i morgen til hisser undervisninger, tøymer, eller hisser fyrlester. Og sikne øyne på en av okken. Lett oss i asker framfor til ham, kjiv hun vitsko til at bera tutt år fram. Og i Jesu navne, amen. Ja, vi kunne så be å velkomne til disse fyrlesterne, som øyder altså hvert er så særlig vidt i lutherska. Og ikke det kan jeg si, så var det altså for 500 år siden, nå øyne 30. Og i Hesson, jeg vet lykke som sier at reformasjonen, eller trobåten, hun blir jeg. Og til åkken han høyre tror jeg at kunne be å velkommen øyne til Asker Kristen Høylund. Og han er vår just back to meet you, men jeg kan si stort om han at han er teodoktor og professor av Møynihøysfakulteten som til Ivalest har vært seg og i hesson faltere om størremøte. Men det aller største som han er klaret til det som vi kan si om han at han er oppvaksen i fyrjen. Og jeg halte faktisk i stedet for at jeg er ferdig at gjøre for lunsje og lykke seg til at rett. At ta vær anna fyrir at joi var ikkje ta vær halvfjersen eller trusjen eller hva det var at han annar Asker Høylund han var ta hjelpar prester ankerstein i Kjeppmannahavn søkte lukka som tog han var eventyr og hoaur søkte av et embeti i Kvivuik og det var altså den gamle Asker Høylund og han flotte så i januar halvdi det var flotte han vid Kono og fyrstfødda 8 månader gamla Asker Kristen Høylund til Kvivugar. Og her han så var prester i holdt 19. År. Og tog jeg aldri for å bjøre Asker oppe her. Og kan du tenne seg der, ikke? Ja. Oi, her var han. Jo, han tenner. Og nå sverre jeg første spørsmål, ikke noen. Jeg ætla å spørre, skiler Asker Kristen Høylund først? Ja, det gjør jeg. Ja. Og vi klapper for tog. Hver arbeid du? Jeg arbeider med ungdomsaktiviteten, som du nesten sier, ja. Og det har vi gjort lunge, så er han nødt til å fjerde. Ja. Så jeg er ferdig av, og tar 8 år, neste sommer. Pensionerer om 8 år. Ja. Det går også klappa for. Ja. Hvert bruker du å tyne tog på? Ja, men altså, jeg har jo et arbeid som tek tog, det må man si. Ja. Og akkurat nå i hese togene, jeg vet ikke hva tog er, tog at vi skal jo da grøy fram om noe som tog er det. Men annars så har vi kunnet bøden, 4 bøden, og det er også øyne bøden, så er vi tøtje opp av bøden. Og det er til røysen sin tøy, og til røyde da, bruker tøy til tøy. Ja, hva annars? Klapp av tøy, Øystein, ikke minst. Ja, ja. Ja, men annars, altså, til å spørre etter, ja, altså, jeg har negva interesser, og en av det som er mer og mer aller best til faktisk å regva kajak, ut i Aresbuktene. Det är öjladagligt och naturligt har jag inte tyst hem. Det är inte större än det då. Ja. Är du en konstnärare? Jag tar sig en jobb. Det är det inte, men jag måste ha det akvarell. Ja, ja. Och somrig. Det som vant till John är nog till att live för att prata och dra mynden åt honom. Nej, det blir aldrig att hända. Ja, men vi ska inte göra lunch i alla trätt. Utan att bjuda dig hjärtligt välkommen. Tack för det. Och men jag vet ju vi har ju Asker Høylund Inkram live till att undervisa av danskon. Ja. Det gör man lätt. Och jag hade väl bäst för det. Jag kommer att vi ankron. Jag vill inte hålla så fråga hvis vi ska göra av förskon till något säkert så där. Nu får så jag så kostar vi. Ja. Och vi ger hon ändliga en hand. Ja. Ja, men tusind tak for velkomst, og tak for, at I ville se mig herop og få give mig turen herop til. Det er altid fantastisk dejligt at komme herop. Og nu skal jeg huske på at snakke tydeligt og langsomt, for jeg ved godt, I er virkelig gode
til dansk, men måske skal jeg skrue ned for tempoet, og det jeg er ikke lige så god til, som Leif var i går, men jeg prøver. Jeg skal jo så sige noget her i det her reformationsår om Luthers anliggende, og det vil jeg rigtig gerne. Vi tager rigtig mange andre emner op på sådan en reformationsår, i hvert fald i Danmark. Der hører man om alt det, som Luther har betydet for samfund, for demokrati og for kvindefrigørelse osv. osv. Det kan måske være meget godt alt sammen, men jeg har det lidt dårligt med det, for jeg synes, man på en eller anden måde glemmer det, som var det vigtigste for Luther selv i en sådan type reformationsfejring. Så det, jeg gerne vil, det er, at vi skal prøve på at nå tilbage til det, som satte det i gang. Det, som gjorde, at det som medførte alt det, som det andet også kom, alt det med samfundet, alt det, som vi ser som frugterne af det. Hvad var det, der gjorde det? Hvad var det, der fik folk til at flokkes om det, som Luther kom med, så det fik de ringvirkninger, som det gjorde? Det er det, som jeg har tænkt mig, at vi skulle koncentrere os om her i eftermiddag. Og så må I sidde og se, om I kan holde til det. 3 timer. Det er jeres ansvar. Det er ikke mit ansvar. Jeg er blevet bedt om det, så det går. De emner, som jeg er blevet bedt om at sige noget om, det var dels det her emne, eller noget i den retning i hvert fald, det er sådan det grundlæggende, og så et par andre emner, nemlig et emne om dåben og Luthers sakramentsforståelse, og på dansk hedder det, hvorfor afskaffede Luther ikke barnedåben, Luther og sakramenter. Det bliver så den anden time, jeg skal sige noget om det. Og til allersidst noget om, kan det ikke være lige meget med Luther, når vi har Bibelen? Altså Luthers forståelse af Bibelen, og hans vægtlægning på Bibelen, og så det, at vi bruger tid på Luther nu. Hvad er det for noget? Vi holder jubilæum og bruger tid på Luther. Det skal jeg prøve på at sige noget til sidst. Jeg burde måske have startet med det helt fra begyndelsen af. Men vi venter med det til allersidst, og starter simpelthen med ved det, som er det helt afgørende for Luther. Det, der startede reformationen. Opdagelsen, som satte det for sjovner og i gongt. Hætta ved der øjneste følsker, de forsøger her op. Det, som satte reformationen i gang, det var jo ikke det, som vi fejrer nu her om få dage, den 31. oktober, hvor han slog teserne op på kirkedøren i Wittenberg, hvis han gjorde det. Det er der nogen, der sætter spørgsmålstegn ved, om han gjorde. Men i hvert fald lavede han nogle teser, som han sendte ud til folk, og det var det, der satte reformationen i gang. På mange måder, ja, i det ydre. Det er der ingen tvivl om. På det ydre plan, der var det, der gjorde, at folk blev opmærksomme på ham uden for Wittenberg. Kirken, kirkeledelsen i Rom, hans egen biskop osv. Det var opslaget af de her 95 teser imod afladet. Inden da, der havde Luther kun været kendt i sin egen by i Wittenberg, som jo var en lille by dengang, i udkanten af Tyskland, en rigtig provinsby, en opkomlingsby. Der boede 3.000 mennesker i Wittenberg. Halvdelen af dem, det var studenter. Og mange af de her studenter, de kom uden tvivl, fordi der gik rygter om, at Luther var en fantastisk god underviser og professor. Så Luther var på den måde en kendt mand i Wittenberg. Folk strømmede til hans forelæsninger. Der sad 500 mennesker til hans forelæsninger. Og det har jeg aldrig oplevet til mine forelæsninger, kan jeg godt sige. Men det var selvfølgelig så opslaget af de her 95 teser, som virkelig betød, at nu bliver han mere end den her lokale kendte herre. Men alligevel, det var ikke der, det begyndte for Luther selv. Der, hvor det begyndte for Luther selv, det var ved det her. Det var ved en opdagelse, han gjorde. Det var altså ikke så meget opgøret, der var udgangspunktet. Sådan gør vi det ofte. Altså alt det, der har med reformation at gøre, med luthersk at gøre, det er opgøret med alt det katolske. Og selvfølgelig er der et opgør. Måske ikke på så mange områder, vi tænker. Eller på nogle andre områder, vi tænker. Det er et opgør. Men det er alligevel ikke opgøret, der er det afgørende for os som lutherske i vores forståelse af, reformation er for noget. Det er en opdagelse. Det er opdagelsen af evangeliet. Luther fortæller faktisk om den her opdagelse i flere sammenhænge. Ofte når han fortalte og snakkede med sine venner om ting og sager, der skrev, så nævner han, at der skete noget i starten af hans tid som professor. Og så et sted, der skriver han lidt mere om det, og det kan man faktisk læse om i et af de skrifter, som I kan
eller de bøger, som I kan se ude i bogbordet bagefter. Luthers stærke sager hedder den. Det er en samling af forskellige artikler. Der er blandt andet Luthers beretning om sin opdagelse af evangeliet med. Det er den første oversættelse til dansk af Luthers beretning, så der har I nu altså chancen for at læse den. Der fortæller han, hvordan han var blevet professor i 1512. Og det var jo efter, det var 7 år efter, at han var blevet munk og professor. Regner jeg rigtigt? Nej, jo, det var rigtigt. 7 år. Det var i 1505, at han var blevet munk, efter at han ellers var begyndt at læse til jura. Det har han gjort i 4 år, og så pludselig så skifter han jo og bliver munk. Og så var ellers tanken, at han skulle trække sig tilbage. Trække sig ind bag klostrets mure. I koncentration, i bøn, i bibellæsning, i arbejde, alt det, som en munk gør, trækker sig bort fra verden. Men han havde en leder for sin munkeorden, en rigtig god leder, Staupitz hed han, som blev til en stor åndelig hjælp for ham faktisk også. Det siger jo lidt om, at det, som Luther kom med, var nyt, og dog var der noget, han kunne hente fra dem, han selv kom fra. Den her Staupitz kunne godt se, at Luther, det var en mand med en stor begavelse, og ham skulle han bruge til noget andet. Han skulle ikke få lov til at bare gemme sig der bag klostrets mure. Så han sætter ham i stand i gang med, og først sætter ham til at blive præst. Sådan startede man dengang. 1507 bliver han præst. Og så skal han ellers læse teologi, og det gør han hurtigt. Så allerede i 1512 er han professor, og nogen vil så sige, okay, men det er også dengang, der var de jo ikke så skarpe, der var ikke så meget, de skulle kunne, men det var usædvanligt også dengang, at det gik så hurtigt som det. Så i 1512, der er han altså professor, og det første, han skal gøre, det er at undervise i de bibelske skrifter. Okay, det gjorde man dengang. Ja, det gjorde man dengang. Det var faktisk toppunktet for teologi at undervise i de bibelske skrifter. Han giver sig til at forelæse i Salmernes bog, som var en vigtig bog for enhver munk, fordi det var Salmernes bog, man kendte fra sine bønner, sine 5 bønner eller 7 bønner i løbet af dagen, sine tidebønner. Det var jo Davidsalmer, man læste, brugte som bønner og kunne derfor Davidsalmerne. Og derfor var det helt naturligt, at det var det, han skulle forelæse over. Og så fortæller han, at han på et eller andet tidspunkt, hvor han er gået i gang med forelæsninger, der er usikkerhed om, hvornår, og stor uenighed faktisk om præcis hvornår, men på et eller andet tidspunkt i sit arbejde med Davidsalmerne, er der et udtryk, eller det er ikke bare på et tidspunkt, det er der sådan set fra starten af, et udtryk, som golder ham store problemer, nemlig Guds retfærdighed. Guds retfærdighed. Det er udtryk. Det støder han panden imod hele tiden. Det giver ham problemer i hans eget personlige liv også. Han var lærer, han skulle undervise, det er rigtigt, men det her, det handlede også om ham selv, hans eget forhold til Gud. Guds retfærdighed står der rigtig meget om i Davidsalmen. Det er et udtryk, der optræder rigtig ofte i Davidsalmerne. Frels mig i din retfærdighed, Herre. Sådan for eksempel kan det hedde i mange af Davidsalmerne. Frels mig i din retfærdighed. Og det siger jo også lidt om, at det er det omdrejningspunktet for Guds forhold til os. Vi beder om, at Gud vil frelse os i hans retfærdighed. Men hvad betyder ordet retfærdighed? Hvad er det for en retfærdighed, som han skal frelse mig ved? Sådan som Luther havde lært det, og sådan som han sådan umiddelbart forstod det, så handlede det jo om den retfærdighed, som en dommer er i besiddelse af, en god dommer, en rigtig dommer er i besiddelse af, nemlig retfærdighed, som dømmer rigtigt, som dømmer sandt, som ikke bare ser efter overfladen, men som dømmer sandt. Gud er en dommer. Gud ser efter os, ser efter, hvordan det går med os, hvad det er for et liv, vi fører, og han ser ikke bare efter de ydre gerninger, det vidste Luther godt. Han ser efter, hvordan det er med vores hjerter. Han ser efter, om vi elsker Gud, om vi har det forhold til Gud, for det er jo det, der er mening med det hele. Vi er skabt til at elske Gud. Det er det, der skal være omdrejningspunktet i vores liv. Gud skal være mit livs omdrejningspunkt. Det er det, Gud ser efter både hjerte og i gerning. Og Luther, han fik jo problemer i det her. Fordi han elskede ikke Gud af et helt hjerte. Han kunne ikke elske Gud af et helt hjerte, fordi Gud var den her strenge
dommer, som hele tiden gennemskudde ham, hele tiden så, hvordan det var med hans hjerte. Nu er der godt kendt i Bibelen på det her tidspunkt. Han vidste jo godt, at skulle han finde ud af, hvad Guds retfærdighed betød i Davidsalmerne, så kunne han jo også bruge Nytestamentet, hvor der også tales om Guds retfærdighed. For eksempel det her rigtig vigtige sted i Romerbrevet, kapitel 1, vers 17. Et rigtig vigtigt sted i det her vigtige brev i Nytestamentet. Hvor der står også noget om Guds retfærdighed. Jeg skammer mig ikke i evangeliet, som står det forud i vers 16, for det er Guds kraft til frelse for enhver tro. For i det åbenbares Guds retfærdighed af tro til tro, som der står skrevet, den retfærdige skal leve af tro. Så det står i Nytestamentet. Men i første omgang var det ikke nogen hjælp for Luther, det der stod der. Fordi sådan som han opfattede det, så opfattede han sådan, at det er det, som Nytestamentet gør, til forskel fra det gamle testamente, det er, at gennem evangeliet giver Gud os kraften. Den, som vi ikke havde i det gamle testamente. Der var der kun den ydre lov, som talte til os. Vi kunne ikke leve efter. Nu kommer evangeliet. Nu giver evangeliet os kraften til at elske Gud. Og så var han jo lige vidt. Fordi det var stadigvæk et problem, at han stod foran en Gud, som krævede. Det var det billede, Luther havde af Gud. Og han var kæmpet med det så meget, så han var ved at blive fortvivlet over det, fordi han tænkte, når jeg ikke kan forstå det, det som alle de andre åbenbart godt kan forstå og tage til sig, så må det være, fordi jeg er forudbestemt til ikke at blive frelst. Jeg er forudbestemt til at gå fortabt. Og så er det, han fortæller, at lige på en gang, så falder der et skel fra hans øjne i hans arbejde, netop med det her sted, Romerne 1:17. Så han ordens sammenhæng, siger han. Hvordan det er, de står. Han siger ikke så meget i den her beretning, den er kort, I kan selv prøve at læse den, hvis I får fat i bogen. Det er svært sådan lige præcis at sige, hvad det gik ud på. Jeg tror, at det gik ud på, og nu er jeg sprunget citat over, det er bare en skildring af, hvordan han havde det over for den her Gud, der kræver alt. Men vi skal videre. Det, jeg tror, han så, det var, at der stod til sidst i det her sted, den retfærdige skal leve af tro. Han skal leve af tro. Det er den retfærdighed, Gud ser efter. Ikke? Og det vil sige, troen er ikke bare sådan en slags forudsætning for, at nu kan Gud så udgyde sin kraft over mig, indgyde sin kraft i mig, så jeg kan leve sådan, som Gud vil, jeg skal leve. Og så er det ellers det, det handler om, at jeg skal leve og elske Gud. Og så videre. Altså troen som en forudsætning, som en begyndelse. Nej. Når det handler om, at vi skal leve af tro, så er det jo et udtryk for, at det er det, det handler om hele vejen igennem. Det er den retfærdighed, Gud er ude efter hos os. Det er den, han ser efter. Den, hvor vi modtager af ham. Og det er jo netop det, der bliver det nye for Luther i den her samling, at så ser han et andet billede af Gud, så er Gud den, ikke den, der ser efter, hvordan vi handler, men som giver alt det, vi har brug for. Som giver den retfærdighed, som vi har brug for. Gud er en Gud, der giver. Jeg er overbevist om, at det var det her gennembrud, som fuldstændig vendte op og ned for alt hjalp for Luther. Han siger det sådan her, ikke også? Da jeg følte, at jeg var blevet født på ny, og gennem åbne porter var trådt ind i selve paradiset. Med et viste hele skriften sig for mig med et andet ansigt. Med et viste hele skriften sig for mig med et andet ansigt. Hele skriften, det vil sige, den bog, som for ham var det sted, hvor Gud træder frem for os, viste et helt andet ansigt af Gud også. Han fik et helt andet billede af Gud. Og han løber igennem skriften, siger han, og ser, hvordan at der er andre lignende udtryk som Guds retfærdighed. For eksempel Guds gerning. Det betyder, hvad Gud udvirker i os. Eller Guds kraft. Gennem den gør han os kraftfulde. Guds visdom. Gennem den gør han os vise. Guds styrke. Guds frelse. Guds herlighed. Det er alt sammen udtryk, der siger noget om Gud som den højt ophøjede. Guds gerning, Guds kraft, Guds visdom, Guds styrke,
og så videre, Guds herlighed. Og tidligere har de stået for ham som noget, der mindede han om Gud, mindede han om Gud som den, der er ophøjet af på stor afstand af os. Og lige pludselig ser han, at de alle sammen, sådan ser han det, handler om noget andet, nemlig at Gud giver os del i det, som er hans. Det er Guds væsen. Alt sammen er udtryk for Guds væsen. Og alt det siger noget om, at Guds væsen er at give sig selv til os. Det er et meget radikalt billede af Gud. Det er et helt andet billede af Gud. Og med det billede er det, at han træder ind i paradis, som han siger. Det vender fuldstændig op og ned for ham. Nu siger Luther ikke så frygtelig meget om det her, som sagt, i det her skrift. Om indholdet, og vi skal senere prøve at se lidt dybere på, hvad det indhold så går ud på. Men jeg synes, og jeg har set som noget nyt også i forbindelse med den bog, jeg lige har skrevet, at det er alligevel fuldstændig nyt, at han ser det her andet billede af Gud. Et andet billede af Gud. Jeg tror, det har noget, der er rigtig meget at sige for os, om vi har det billede af Gud i vores tid, for os, vores vedkommende. Det er jo ikke et udtryk for, at Gud ikke er den højt ophøjet. Nogen i dag, de taler jo meget om, at nej, vi skal væk fra det billede af Gud som den højt ophøjet og den hellige osv. Nej, Gud er bare den, der kommer til os. Og sådan tænker Luther ikke. Gud er stadigvæk den hellige. Gud er den, der holder alting op, og det er godt for os mennesker, at han er det. At han er centrum for livet. At han ikke bare er en, der danser efter vores pibe, som lader sig forme efter vores ønsker osv. Sådan er Gud ikke. Gud er den hellige. Han er den ophøjet. Men netop den Gud, som er den ophøjet, det er ham, der bøjer sig ned. Og hvis væsen det er at give sig selv. Og det er det, han gør i Jesus. Ved at blive menneske. Komme til os. Vi skal prøve at gå lidt mere ind i indholdet her. Og det skal vi gøre ved hjælp af et skrift, som Luther skriver her i 1519. Han slår altså sin tese op i 1517. Og nu begynder Luther at skrive. Han begynder at skrive mange mindre skrifter, småskrifter, som formidler det her ud til folk om dåb, om nadver, om skriftemål, om det at dø og andre emner, så skriver han nogle små skrifter. Og så skriver han altså dette skrift om den dobbelte retfærdighed. Luther skrev faktisk ufattelig meget. Han var en af dem, der virkelig brugte de nye medier, må man virkelig sige. Han var en mediedarling, at der er en, der har brugt et udtryk for ham, fordi alle forlæggere elskede sådan en mand, som de kunne tjene penge på. En tredjedel af de bøger, der blev skrevet på Luthers tid, er skrevet af Luther. Eller ikke bare skrevet, men solgt. Altså, det siger lidt om udbredelsen af det. En tredjedel af de bøger på Luthers tid var Luther. Og det her, det er altså et af de tidlige. Og det giver en lille fornemmelse af, hvad der er, Luther fik at se. Hvad det var for noget, der gjorde, at han følte, at han gik ind i paradis. Det her skrift, det er egentlig en udlægning af en tekst. Nemlig Filipperbrevets, et afsnit fra Filipperbrevet. Det er her kendte sted, hvor der tales om Kristus, som gav sig selv hen for os, som ikke holdt det for et rov at være gudlig, men at gav afkald på det, og den tog en tjenerskikkelse på og blev os mennesker lige det her skønne sted i Filipperbrevet kapitel 2. Og prædiken handler egentlig ikke så meget om Kristus, der gav sig selv hen, men handler mest om, at sådan skal vi også give os selv hen. Fordi citatet her begynder med, at den der beretning om Kristus begynder med, I skal have det samme sind hos jer, som var i Kristus Jesus. Sådan skal I gøre. Sådan skal I gøre over for jeres næste. Det kan Luther sagtens skrive en masse om, og det skulle jeg måske have brugt meget mere tid på her i dag. Vi snakkede lidt om det nogle stykker i går, at det er en side, som vi, som Luther, skal ofte få beskyldning for ikke at sige så meget om, det at vi skal følge i Jesu fodspor. Det at vi skal formes efter Jesu billede. Sådan taler Luther faktisk om det. Vi skal lige dannes, vi skal formes
at være som Jesus. Det bruger han meget af den her prædiken til at tale om. Men inden han gør det, før han går i gang med at udfolde den der anden retfærdighed, den dobbelte retfærdighed, der er en anden retfærdighed, der er en første retfærdighed, inden han giver sig til at forklare, hvordan det skal komme i stand, så forklarer han netop, hvordan det kommer i stand. Hvordan det, kan det lade sig gøre, vi som vi er, hvordan kan vi gå i Jesu fodspor? Og det gør han så ved at tale om, at vi får del i en retfærdighed, Gud giver os. Og det er jo præcis det, som var indholdet af hans opdagelse, den store opdagelse, vi her kommer tæt på. Og der siger han sådan her om den her retfærdighed. Han kalder den for den første retfærdighed. Den grundlæggende retfærdighed, den der giver basis for alt det, som skal vokse frem i os. Den første retfærdighed er fremmed og indgydt udefra. Det er den retfærdighed, hvormed Kristus er retfærdig og retfærdiggør gennem troen, sådan som der så skrevet i 1. Kor 1:30, at han er blevet os visdom fra Gud, både retfærdighed og helliggørelse og forløsning. Som han selv siger i Johannes 11:25, jeg er opstandelsen og livet. Den, som tror på mig, skal i al evighed ikke dø. Og er der i Johannes 14:6, jeg er vejen, sandheden og livet. Det er den første retfærdighed. Det er den bærende retfærdighed. Og hvad handler den om? Jamen, den handler jo om Jesus. Det er helt tydeligt. Det er derfor, den hedder en fremmed retfærdighed. Fremmed i den forstand ikke, at det er fremmed for os. Det vil vi se. Det er det slet ikke. Det er blevet så tæt på os, som en retfærdighed overhovedet kan blive. Men det er ikke vores. Det er ikke mig, der har produceret den. Det er ikke noget, som han frembringer i mig. Jeg har fået en del i en retfærdighed, som er fremme, fordi det er ham. Han er blevet os retfærdighed fra Gud. Både retfærdighed og helliggørelse. Og forløsning, eller jeg er opstandelsen og livet, siger Jesus. Det er den første retfærdighed. Hvad er det, Luther så? Var det, at Gud er nådig? Ja, det er det, helt klart. Men det vidste hans katolske samtidig godt noget om, for de vidste godt, at en synder har brug for Guds nåde. Men de opfattede bare dette, at Gud er nådig, på den måde, at Gud giver os så det, vi har brug for. Han frembringer noget nyt i os, indgyder sin nåde i os. Det var ikke det, Luther så. Det er Luther så, og det er den her bevægelse, jeg har prøvet på at lave. Jeg har nogle vældig flotte malerier. Når I sender Leifs powerpoints, ikke også, så sender jeg ret mange billeder. Det her, det er mit billede, vil jeg bare sige. Og det her, det er jo ligesom den bevægelse, vi kan se, sådan som man tænkte fra før, sådan som man også tænker i katolsk sammenhæng, når det drejer sig om Guds nåde. Gud løfter os op, ikke os? Gud, vi er syndere, det ved de godt, men vi skal løftes ud af det. Vi bliver løftet op ved det ved dåben, og så giver Gud os kraften til at gå fremad igen, ikke os? Sådan tænkte Luther, sådan tænkte katolikkerne, sådan tænker katolikkerne nok stadigvæk i dag. Det gør de, selvom der er sket noget. Og det var det, der gjorde som Luther gik i stykker på. Fordi, hvor er jeg henne der? Og jeg kan ikke se, at jeg er kommet ret langt der. Og hvad han så? Jamen, han så jo det her. Han så, at det er Gud, der kommer til os mennesker. Os, der ikke er der, hvor vi skulle være, og os, der ikke engang føler, at vi kan løftes ret meget op. Gud kommer til os. Han gør sig til et med os. Han iklæder sig os ved at blive menneske sammen med os i Jesus. Det er sådan en Gud, vi har med at gøre. Gud kommer til os. Og det, som vi skal måske lige tænke på lidt her, som noget ekstra vigtigt, det er, at det virkelig er meget konkret, vi skal forstå det. Gud kommer virkelig selv til os. For hvem er Jesus? Jesus er jo et med Gud. Han er hans væsens udtrykte billede. Vi tror, at Jesus og Gud er én Gud. Gud kommer selv til os.
det er ikke sådan, at vi får noget fra Guds nåde stå langt deroppe. Nej, Gud kommer selv ned til os. Det er det, som er det store ved evangeliet. Gud kommer til os. Sådan som han siger det et sted her i det her skrift. Ved tro på Kristus bliver altså Kristi retfærdighed, vor retfærdighed, og alle ting, som er hans, ja, han selv med, bliver hvor han selv med. At blive en kristen, det er, at Kristus flytter ind i vore hjerter. Ind bliver, gør sig til et med os. Et billede, Luther han holder rigtig meget af at bruge, det er billedet med bruden og brudgommen, som bliver et kød, står der i skabelsesberetningen. De bliver et kød. Og på samme måde er det, når Kristus kommer til os. Han gør sig så meget til et med os, som bruden gør sig til et med sin, som brudgommen gør sig til et med sin brud. De får fælles eje. De bliver et, en ånd, et kød. Alt mit bliver hans. Alt hans bliver mit. Vi er et. Han er her. Og et af de bibelsteder, som Luther bruger i den her sammenhæng, det er fra Galaterne 2:20. Det er ikke længere mig, der lever, men Kristus lever i mig. Han er i mig. Han dækker mig med alt det, der er hans. Han slår sin kappe om mig, som Luther siger et sted. Og jeg har det godt, min velsignede Herre. Det er retfærdiggørelsen. Det er det, evangeliet handler om. Alt det her. Og hvordan får vi del i det? Det får vi del i, det ved vi godt. Lad os da alligevel gentage det. Ved troen alene. Ved troen alene. Ikke ved alt det, jeg skal gøre først. Ikke ved alt det, som jeg bliver nødt til at gøre noget ved i mit liv, inden det kan ske. Eller den anger, jeg bliver nødt til at føle, inden det kan ske. Han gør det ved troen alene. Ved at jeg tror det. Så enkelt. For eksempel som det her. Som han siger i en lille vejledning i, hvordan man skal læse evangeliet og lytte til evangeliet. Hvordan skal jeg gøre det? Hvad er det, det handler om? Hvad er det centrum? Når du nu lukker evangeliebogen op, læser eller hører, hvorledes Kristus kommer her eller derhen, eller noget bliver bragt til ham, så skal du derigennem høre forkyndelsen eller evangeliet, gennem hvilken han kommer til dig, eller du bliver bragt til ham. Altså, det er jo en beskildring af, hvordan det er med rigtig mange evangeliske beretninger, mange beretninger fra evangelierne, også på søndag i morgen, handler det om sådan en beretning, hvordan nogen kommer til Kristus. Så skal vi høre det som en tale om, en beretning om, hvordan Kristus kommer til os. Helt konkret. Det var ikke bare noget, han gjorde dengang, det var noget, vi hører om, men han kommer til os. Og for Luther bliver det jo ekstra stærkt, når han siger, når han jo i den grad lægger vægten på, at sakramenterne, nadveren, det er det sted, hvor Kristus kommer til os. Han kommer til os. Det er det, der er meningen med det. Han kommer der ikke for så vidt, som vi nu har det, med en rigtig følelse eller rigtig tro. Han kommer til os, og det handler om at se, at han kommer. Og tage det til os, at han kommer netop til mig. Kan man tillade sig det? En følelse, man i den grad kan have, ikke også? Hvis man nu har gjort noget, som man i den grad skammer sig over, som man ikke bare kan komme af med. Jeg kan da ikke tillade mig bare at så vende mig til Kristus og høre det her, og så lade det være sandt for mig og tro, at det er sandt. Der er så meget, jeg må gøre først. Der er så meget, jeg må gøre ved mig selv først eller angre, før det kan ske. Og der er det, at troen alene siger noget helt andet. Du kan blive ved med at tænke på, hvad du skal gøre, og du kommer aldrig til at blive færdig med det. Du skal tro det nu. Og det lyder næsten mærkeligt, at man skal tro det. Skal man ikke først føle det? Kan man tro på en ordre? Ja, det kan man godt. Det kan man godt. Fordi når det er Jesus, der siger, det er nu, du skal tro, det er her og nu, jeg kommer til dig, tro det. Det er dit. Uden andre betingelser end det. Vi får lov til at tro det her, midt i det, som vi er mest skamfulde over. Prøv at huske det næste gang, I står i den situation. For det er ikke spor nemt. Vi skal se lidt mere til sidst her, inden vi slutter den her del, på nåden og synden, nådens forhold til synden.
stærkere troens forhold til synden. Gud kommer til os. Gud viser sin nåde imod os. Det var det, Luther så. Hvad betyder det i forhold til synden? Det betyder ikke, at synden forsvinder. Synden forsvinder ikke. Sådan er der jo, sådan sagde man jo i den katolske kirke, og siger man stadigvæk i den katolske kirke, de to ting, de kan ikke eksistere samtidig. Når Gud viser sin nåde imod os og kommer med sin nåde, så må synden forsvinde, så er synden der ikke mere. Når vi bliver en menneske bliver døbt og løftet op af dåbens vand, så er det ikke en synder mere. Så kan man falde. Det er rigtigt. Og så må man tilbage til skriftemålet og komme tilbage i nåden. Og så må man have aflagt et skriftemål for sine synder og få det pålagt, som man skal gøre i forbindelse med det og få tilsagt sin synders forladelse, så er man ikke synder mere. De to ting kan ikke eksistere samtidig. Man kan ikke på en og samme tid være en synder og en retfærdig. Og de reagerede voldsomt på, at det var præcis det, Luther sagde. Man kan, ja, man er synder og retfærdig. Vi er på en og samme tid synder og retfærdige, siger Luther. Det der med, at vi ikke skulle være synder, det svarer ikke til vores erfaring. Det svarer heller ikke til Bibelen. Luther kan jo henvise her til Romerbrevet kapitel 7 og også andre steder i Romerbrevet. Romerbrevet 7 er et af de vigtigste steder, og der var han jo enig med sin store forgænger i oldkirken, Augustin, i, at det handlede om en kristen, det her. En kristen, der skriver det. Og hvad siger Paulus der som kristen? Han siger, for det gode, som jeg vil, det gør jeg ikke, men det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg. Det er den erfaring, Paulus har som kristen. Synden er ikke forsvundet. Det er synd. Vi bliver ved med at have noget at slås med i vores liv. Det gode, som jeg vil, det gør jeg ikke. Sådan erfarer vi det. Jeg er elendig menneske. Hvem skal fri mig fra dette dødens legeme? Så er der en fortsættelse. Helt klart, når vi kommer hen til Romerne 8. Gud skal takke ved Kristus, så er jeg da ikke. Så er jeg nu under nåden osv. Men det her er ikke en overstået ting i den forstand, at så er synden borte. Det holder Luther enormt stærkt fast ved. Sådan er det. Synden bliver ved med at være der. Og vi stikker folk blår i øjnene, hvis vi siger, at den ikke er der. Og vi gør dem enten til nogle værre fra især, fordi de tror, at de er bedre end andre, eller gør dem fortvivlet, fordi de erfarer, at synden er der jo stadigvæk. Det er ikke sandt at sige, at synden forsvinder. Vi kender det fra os selv. Vi kender det fra vores eget liv. Vores selviske væsen er der jo ikke forsvundet, fordi vi er blevet kristne. Hvis der er nogen, der bilder sig det ind her, så må de godt stikke fingrene i vejret. Det er ikke forsvundet, det ved vi godt. Og hvis ikke det er forsvundet, så er der ikke ret meget at prale af. Nogle af os er hissige, det forsvinder heller ikke. Nogle er vældig gode til at sladre om andre, også i vores kreds, desværre. Det er synd. Det ved vi jo godt. Det er ikke forsvundet. Vi er vældig gode til at sætte os selv i centrum i rigtig meget. Se, hvordan andre ser på os. Se, hvordan vi ser ud i andres øjne. Er det okay? Nej, det er synd. Vi har også stor lyst til at sørge for os, at rave lidt til os og have det godt og lade det gå ud over andre. Eventuelt. Nej, det gør vi jo ikke, det ved jeg godt, men vi vil i hvert fald selv sørge for os selv. Er det okay? Vi har nogle af os problemer med at holde øjne fra hjemmesider eller billeder, vi aldrig skulle se på. Det er heller ikke okay. Og nu har jeg så bare nævnt alle de der ydre ting, for der er et problem, som er større end alle andre problemer. Det er egentlig et problem for os alle sammen. Nemlig, at vores tillid til Gud ikke er ret stor. Fordi vi ofte bliver bekymrede, ofte bliver fortvivlet, ofte synes, at nu falder verden sammen omkring os. Vi skulle elske Gud, vi skulle stole på ham, vi skulle have ham som den, der var omdrejningspunktet for vores liv. Han som giver os alting, altid. Og det er lige præcis der, det er gået rigtig meget i stykker for os. Der er begyndt noget i os. Vi skal ikke sige det på den måde, som nogen vil sige, nej, men der er kun synd, der er ikke andet end synd end Kristus. Nej, der er begyndt noget. Der er begyndt en dødsproces og en livsproces. Sådan siger Luther meget klart mange steder. Det er der mange, der glemmer. Luther taler meget om, at der er begyndt noget i os. Der er begyndt en ny vækst i os. Det er begyndt, og det går fremad. Og vi
Og vi skal slås imod den gamle Adam. Vi er virkelig i stand til det. Det lærer vi også i katekismen, ikke også? Hvad betyder dåben? Hvad betyder det, at vi bliver døbt med vand? Hvad betyder det? Det betyder, at vi skal druknes. Og det betyder for vores daglige liv, som et fortegn for vores liv, står dåben der og minder os om, at den gamle Adam i os skal druknes ved daglig anger og bod og dø med alle synder og onde lyster. Og at der i stedet for daglig skal fremkomme og opstå et nyt menneske. Det er vores livsprogram, det her. Det er den vej, vi går. Men den gamle Adam, han er et asen. Han kan svømme, og han bliver ved med at svømme rigtig godt. Men vi skal blive ved. Det skal vi. Men der er sket, og det her, netop det her billede, ikke også? Det er noget, der får nogen til at tænke på os lutherske, som nogen, der hele tiden svinger tilbage, frem og tilbage. Snart så tror vi evangeliet, og så er alting godt, så er vi ovenpå. Og snart så ser vi jo, at vi er syndere, og vi er nogle forfærdelige nogen, og vi kan aldrig komme videre. Og så er vi derhen. Det bliver sådan en pendulsvingning, snart det ene sted, snart det andet sted. Jeg tror, vi rigtig godt kender til det netop i vores tradition, som jeg også er en del af. Det bliver ligesom det, der bliver billedet af det at være luthersk. Men er sådan lidt hængehoved, for vi kan jo ikke tillade os at sige ret meget om os selv, når vi nu har den her Adam, som vi så meget med. Men det er slet ikke det billede, Luther har af os, og som vi skal prøve på at tage lidt til os her. Fordi det at tro på Kristus, det at være blevet et med Kristus ved troen, betyder nemlig en helt grundlæggende ting for vores liv, nemlig at vi er kommet ind under Guds nåde. Ind under Guds nåde. Og så siger Luther om den her nåde, et skønt sted, at det jo ikke er en nåde, som er der en gang imellem, og så er vi så under vreden, vi svinger frem og tilbage, snart er vi under nåden, snart er vi under vreden. Nej, siger han. Er vi den, som Gud antager i nåde, antager han helt. Og den, som han viser yndest, viser han helt og holdent yndest. Der er en enormt vigtig ting, når det drejer sig om noget, at den er helt, den er der hele tiden, den er ikke delt, den er ikke sådan, at vi snart er under, når snart er uden for den. At vi kommer ind under Guds nåde, og det er vi ved den mindste lille tro på Kristus, så er vi helt under Guds nåde. Og hvad vil det sige? Det vil sige i al sin enkelhed, at Gud elsker os. Midt i den synd, som er der. Midt i den skam, som vi føler, så ser Gud på os med de øjne, at Gud elsker os uforbeholdent. Og der siger Luther noget om det her, som jeg har lyst til at trække frem her, selvom det er et rigtig langt citat, jeg beklager. Det er meget sjældent, jeg tør tage sådan noget med, men nu er vi jo til et 3 timers foredrag her, så kan vi vel også tage det her med. Så siger han om det her med at være under Guds nåde, noget som jeg har selv haft enormt stor glæde af, også her i de seneste tid, og som jeg måske håber, at nogen af jer kunne få lidt glæde af her. Jeg siger sådan her. Det er altså helt igennem ugudeligt at sige, at den døbte endnu er i sine synder, eller at alle synder ikke er fuldstændig forladt. For hvad synd er der, hvor Gud viser yndest og ikke vil vide af nogen synd, men at hele hjertet antager sig, hele personen og helligånden. Det er altså Luther ud på her, det er at sige, det der med at gå og sige, at vi er synder, ja, det er godt nok, men hvad synd er der, hvor Gud viser yndest og ikke vil vide, er nogen synd? Det er ugudeligt at sige, at den døbte endnu er i sine synder. Det er ikke vores virkelighed, det er ikke vores identitet, det er ikke der, det, er det vi skal tænke i og ud fra. Vi videre. Men dette skal, som du kan se, ikke henføres til vores renhed, men alene til nåden hos den Gud, som viser ønsker. Altså, det er ikke, fordi vi i os selv er rene, at det er sådan. Alt er tilgivet ved nåden, men endnu er ikke alt helbredt ved gaven. Luther taler her om noget andet, om en gave, som man indgyder i os, troen, helligånden. Det der har med væksten at gøre, det er ikke gang, det er rigtigt. Men endnu er ikke alt helbredt ved gaven.
Gaven er virkelig indgydt. Surdejen er blandet i. Og i den arbejder, og den arbejder nu på at rense synden ud, som allerede er tilgivet personen. Og jage den onde gæst bort, som den har fået frihed til at smide på porten. Imens dette finder sted, altså Gud er i gang med noget, han er i gang med at jage den synd ud i os, som er der, og som allerede er tilgivet. Imens dette finder sted, kaldes den for synd, og er det virkelig efter sin natur. Men nu en synd uden vreden, uden loven, en død synd, en uskadelig synd, blot man bliver i nåden og den skave. Er det ikke lidt frækt og vildt at sige om synden, at den er uskadelig, at den er død? Hvis man har stået i noget og gjort noget, og så siger, at den er uskadelig, så føles det næsten som en gudsbespottelse. Det kan man da ikke sige, at synden er uskadelig. Synden er da det mest skadelige af alt. Den ødelægger, den river med sig, den kommer fra den onde selv. Det er da noget hæsligt noget. Den kan da ikke aldrig nogensinde tillade mig om det, som er gjort her af en anden, eller mig selv sige, den er uskadelig. Kan man det? Synd er da ikke uskadelig. Synd er da dybt skadelig. Og alligevel, så siger du det her, nej, den er uskadelig, fordi den skiller dig ikke fra Gud. Blot du bliver i nåden og den skave, blot du holder fast ved Kristus, blot du holder fast ved, at du hører ham til, så må du se sådan på den synd, som du synes er det mest skadelige af alt, som uskadelig, som en ond gæst. Den hører ikke hjemme hos dig. Den er en ond gæst. Det er ikke dig. Jo, det er dig, men det er dog ikke dig, fordi du hører Kristus til. Han er i dig. Han er den, du hører sammen med. Og derfor er det en gæst i forhold til dem, du nu er i kraft af Kristus. Man tænker, det kan jeg ikke tillade mig, det her. Jeg må først vise Gud, at jeg angrer, og jeg er ked af det. Så måske, så kan jeg sige det her, når han ser mit anger over det her. Og selvfølgelig er det fint at angre, det skal vi også. Men hvis det først er, når vi angrer, at vi kan sige det her, så kan vi som sagt blive ved fra nu af til dommedag. Det bliver aldrig til noget. Det bliver aldrig til, at vi kan sige det her. Vi må have lov til at sige det nu, midt i det, som vi ellers synes er skamfuldt. Og synes vi, det er rigtig svært, synes vi, at det her, det er rigtigt, det kan jeg ikke fastholde, så er der jo skriftemålet, som for Luther blev ved med at stå der som den store hjælp, som man kunne gå hen til en bror, en søster, en præst, som jeg har tavshedsløfte omkring de her ting, bekendte dem og sige, jeg har svært ved at glemme det her, og så lægger han sin hånd på dit hoved og tilsiger dig dine synders forladelse, og så har du Guds ord for, at nu skal du glemme, nu er de væk, nu er de fuldstændig væk imellem dig. Det er de allerede inden. Det er ikke sådan, at vi først kan få tilgivelse for vores synder ved at gå hen til præsten. Sådan tænker katolikkerne, sådan tænker vi ikke. Vi får lov til at lægge os til ro hver aften og bede om vores synders forladelse, eller i det øjeblik, vi står i den, og bede om vores synders forladelse, og så er de tilgivet. Men samtidig kan vi da svært, og så er det, vi har den her hjælp. Jeg er ingen tvivl om, at det her, det er selve centrum i det, Luther han så. Det var det, der fik ham til at tale om, at det var som at gå ind igennem paradiset, og få lov til at stå i det forhold til Gud, og være så fri i forhold til Gud. Det er sådan noget, som kunne få ham til at skrive sådan her om troen. Tro er en levende, dristig tillid til Guds nåde, så hvis at den kunne dø 1000 gange deri, en sådan tillid og erkendelse af Guds nåde, gør glad, frimodig og munter over for Gud og alle skabninger. Det er Helligånden, som virker dette ved troen. Ved den bliver mennesket villig til og glad for at gøre godt, uden tvang, for at tjene alle og enhver, lide alt muligt, elske og prise Gud, som har vist ham en så stor nåde. Reformationen begyndte ved, at Luther så, hvem Gud er. Og den
opdagelse, den tror jeg ikke er et overstået kapitel, selvom det er blevet meget sværere for mennesker i dag, fordi Gud er blevet fjernere. Så jeg overbeviste om, at også det moderne menneske, med alt det, som det er optaget af, alt det, som fylder, i den grad har brug for at få fat i den her Gud, som kan sætte ham fri, sætte hende fri, i forhold til alt det, som kræver alt muligt af os. Det var det første, som jeg vil sige om i dag. Så tror jeg, vi skal enten have en pause, eller hvad nu det er. Ja, ja. Vi siger tak til Asger for først, men nu er det således, at vi har en mikrofon, som kan gå rundt, hvis anker har en spurning. Jeg synes ikke, at krav til en mulighet at sætte hånden en spurning, hvis det er akkurat. Asger, du siger, at vi selvfølgelig får tilgivelse for vores synder, og den skader os ikke, hvis vi tror på Gud. Er det sådan, jeg skal forstå det? Ja. Men hvad så, når jeg skader andre med den synd, som jeg laver? Hvad så? Hvor er vi henne så? Det er klart, og jeg er ikke en stor erfaren mand, når det drejer sig om sjælsorg, men det er klart, at hvis man har gjort skade mod en anden, så bliver man nødt til også at gå til den anden, og det kan være en tung vej at gøre det, og skulle gøre det, og det må man jo gøre med visdom. Det kan godt være, at hvis man skal gøre op med den anden, og så kan det være ting, som den anden måske har glemt, eller kommet. Altså, det skal ikke på den måde være en lov, at man skal gøre det, for at det kan blive til noget. Det skal være alt efter det, altså hvis noget, der virkelig skal genoprettes, så skal det genoprettes så vidt muligt, og hvis det overhovedet kan lade sig gøre. Men det er dit forhold til Gud ikke afhængig af. Det er ikke sådan først, at når du er gået til den anden og fået den genoprettelse, som der var brug for i den her situation, at først da kan du høre Kristus til. Nej, han er der hos dig fra starten af som udgangspunkt for det hele. Er det derfor, han ikke er så glad for Jakobs brev? Er det derfor, han ikke er så glad for Jakobs brev? Ja. Vi kommer faktisk til at se lidt for det med Jakobs brev her til sidst. Nej, det er ikke derfor. Han er faktisk glad for Jakobs brev. Det er han faktisk. Men der er noget, som han ikke synes, Jakobs brev er så god i, og som det er så klart i, som det er. Og det, der er grunden til det, som vi kommer til at se på det der, det er, at den ikke så klart får tegnet Kristus for os på den måde, som han har mødt det igennem Paulus, som han har mødt det igennem evangelierne, som han har mødt det igennem Johannes evangeliet, ikke mindst. Der er en klarhed og styrke i den måde, der tales om Kristus på i disse skrifter, som Jakob ifølge ham, og så kan vi diskutere, om det er jo rigtigt, men som Jakob ifølge ham ikke har, og som gør, at Jakobs brev er et godt brev. Et brev, der kan minde os om nogle ting, som vi også skal, og et liv, som Gud vil med os også, men som alligevel ikke skal sættes op på siden af de andre brev, i hvert fald ikke bruges imod de andre brev. Det, som er de andre brev og den øvrige del af Nyt Testamentet, det, som er det fuldstændig afgørende, det er, at Gud har vist noget om, hvem han er, og hvad han gør igennem Kristus, og det står som det, der lyser over absolut alt det andet, hvad der skal siges. Lige kan nævne til at vi tager nu ved kaffe i rute, og vi tager bøgersølum. Du nævnte forstællene til teletoniske skriftene. Og der bryr jeg mig at hos om, her Luther hikker atter av løven, til å gjøre seg bøgene. Asker er vi så over skrive introduksjonene til øynene av teksten og gjør, om til å dobbelte rettvise. Hetter imiskir høvundar som har valgt en tekst som sier taimun ekka tja Luther som tar som skriva en inngeng til og inngengsvis kommentera til at ta fast øysen her ute. Annars så minn jeg dykken Adan nu og jeg minn dykken øysen nast for 3-4 velnande til at møte kvalitet klokken 20.